hedder Simon, og jeg vil gerne vise dig, hvordan du downloader Minecraft Ticket. Det gør du selvfølgelig ved at gå på nettet. Så går du selvfølgelig bare på Minecraft Ticket. Minecraft Ticket. Og hernede der kommer du sådan noget frem, hvor der står Ticket Technic Pack. Så trykker du bare derpå. Og så trykker du på Ticket Lite. Altså det plejer jeg i hvert fald. Så kommer du derfrem her, hvor den bare står der. Så kan du så se her, hvad for nogle ting der er. Sådan noget. Så kan du lige se sådan en lille videoklip her. Så kan du se, der er nogle lidt sjove ting, der kommer. Faktisk kommer på et tidspunkt. Jeg har i hvert fald ikke set den før. Den gider vi ikke se nu. Så. Ja, men ja, I vil sikkert godt se den derhjemme. Ja. Så kan I downloade den der, så I kan spille med det på server. Og den der, så I bare kan spille med det almindeligt. Jeg har den der, som bare kan spille med det almindeligt. Jeg prøver faktisk, jeg tror lige jeg har lyst til at prøve den der, sådan så jeg kan spille på server. Så træt i dag. Sådan der. Så kan I se her, der står sådan Windows og Mac og sådan noget. Hvis du har en Windows computer, så trykker du selvfølgelig på den der Windows, og hvis du har en Mac, så trykker du selvfølgelig på Mac, og hvis du har noget andet, så trykker du selvfølgelig på den der. Og jeg har så en Windows computer her, så jeg trykker på Windows. Så kommer det derfra, så trykker jeg kør, og kører igen. Og så skal jeg bare vente lidt. Hvad skete der lige der? Ja, sådan der. Så hvis du går herhen, så kan heroppe i hjørnet, eller ja, her kan du så vælge nogle, hvis man kan sige det på den måde, mods, du gerne vil have på. Og så kan du for eksempel trykke på den der jukebox. Hvad hedder det? Der kan man få minearbejder og træhugger og sådan nogle ting. Skal jeg lige se. Jeg tror egentlig. Jo, jeg tror faktisk det. Jo, det er det faktisk. Jo, der har jeg sådan en rigtig god verden derinde, som jeg nogle gange spiller lidt på. Og jeg har faktisk ikke selv bygget det der derinde. Så I skal ikke tro, at jeg snyder, fordi jeg har ikke selv bygget det. Det var det der spil der her. Når det er, at man går ind, så kan den bare, ja, så nogle gange så kommer der bare sådan en tempel frem. Og jeg var så heldig at finde det der tempel, eller at jeg spawnede ved det der tempel der. Så derfor vil jeg lave sådan en video, som jeg gerne vil vise jer. Så det var ok for jer. Men det kan jeg vel se, det er har jeg godt det? Jo, hvorfor er det ikke godt? Prøv lige at vente, jeg er tilbage. Sådan der. Se, det var så den her, som jeg fandt. Ja, og der hører så sådan et texture pack med til, som jeg så har, ja, hvad kan man sige, ja, som jeg så har taget på.
Og det er så det her tempel her, som står der. Og jeg har selv sat der over med de der to crafting tables og sådan nogle ting. Og jeg kan prøve at vise jer, hvordan det ser ud derude. Så. Og vi vil faktisk altid få sådan en bog her med. Se sådan en crafting guide. Så kan I gå ind på den. Og så kan I gå ind her og se, hvordan man bygger de forskellige ting og sådan noget. Ja. Se, så kan du for eksempel set item. Så kan du for eksempel gå ned her til sådan noget. Ja. Nu ved jeg for eksempel ikke, hvordan man laver sådan en redstone. Prøv lige vent, jeg går lige hurtigt ud og slår jeg går lige hurtigt ud og slår mit texture pack fra. Sådan der. Så. Hvad er det? Nå. Nå. Hey, hvor kan du gå med? Ja. Kom nu. Videre, kom nu. Ej, hvor irriterende. Sådan der. Nå. Ja. Så, okay, så kan jeg faktisk gå her og kigge. Ja, jeg prøver lige hurtigt at finde en, sådan en crafting, eller, nej, sådan en redstone repeat. Ja, så kan du så se, at man skal bruge redstone, eller ja, rødstensfakkel, og en rødstensfakkel der. Et stykke rødsten og noget sten hen der. Altså det der sten der, man har brændt. Det er det, du skal bruge. Og jeg skynder mig lige ud, så du kan se det udenfor. Fordi at, jeg kan kun optage i 10 minutter. Så. Og jeg har allerede optaget i 7 minutter. Så det skal jeg også. Synes jeg det her. Det er jo for lavt benzin. Prøv lige at vente en gang. Så. Vent lige. Og så kom jeg op. Og sådan her ser det ud oppefra. Eller ikke oppefra på den måde, men sådan ser det ud, når man er ovenpå. Og det var så mig, der lige smadrede det der plads der. Det var ikke helt muligt. Jeg tror, jeg dør, hvis jeg falder ned heroppe fra. Det tror jeg gør, for jeg har kun 3 liv. Det er noget, man har i den der notepad. Ja, det var ja, det var faktisk bare det, jeg ville vise jer det. Så jeg vil vent. Jeg tror lige, jeg prøver at komme herfra. Her eller herinde. Og se om jeg dør. Og så skal jeg på den. Sådan der. Så vil jeg sige farvel. Ja, jeg døde.